Hallo. Jeg var jo som sagt blevet tilbudt et behandlingsforløb fra den 29. april. Det har det været. Jeg fik tilsendt en oversigt over alle mine aftaler cirka en uge før den 29. Med datoer op til sommerferien, hvornår jeg skal komme. Og ja, eftersom det jo har været den 29., så har jeg jo været til min første aftale nu. Og det var egentlig meningen, at jeg ville have vlogget den dag og fortalt om min oplevelse, men jeg var simpelthen så pisse sur den dag. Jeg havde virkelig ikke lyst til at filme. Jeg startede med at skulle til læge samme dag, en time før, at jeg skulle til behandling, fordi jeg efterspurgte noget sovemedicin. Jeg har lidt svært ved at sove, specielt i øjeblikket. Hvor min læge starter ud med at sige, at hun må ikke udskrive medicin til mig, fordi jeg er under 25. Og det forvirrede mig rigtig meget, for selvfølgelig må hun det. Og så begyndte hun at snakke om, at jeg skulle spørge min behandler, om hun følte, det var nødvendigt, at jeg skulle starte på medicin i forbindelse med mit behandlingsforløb. Hvilket for mig ikke gav mening, fordi det, jeg går til behandling med, har intet at gøre med, at jeg ikke kan sove om natten. Og min første tanke var også, at den behandler, jeg går hos, har intet medicinsk baggrundsviden. Og har egentlig ikke noget at skulle have sagt inden for medicinverdenen. Så jeg tror, jeg var inde hos min læge i 5 minutter, og så stormede jeg ud. Jeg ville bare gerne ud af bygningen. Jeg var så pisse sur, for det er hver gang, jeg tager fra min læge, at hun har misforstået alt, hvad jeg har sagt. Altså hver gang. Jeg kommer aldrig derfra tilfreds. Altså aldrig. Jeg får aldrig noget svar, hvis jeg kommer med et problem. Jeg får aldrig noget hjælp. Jeg får i hvert fald ikke den hjælp, jeg efterspørger. Så jeg var sur efter mit lægebesøg, og så havde jeg lige et vredesudbrud, og så tog jeg på McDonald's bagefter og spiste en McFlurry. Og det var også fint nok. Så kom jeg ligesom ned på jorden igen. Det var med Dime, så det er jo godt. Og så ventede jeg sammen med Niels på, at jeg kunne komme ind hos min behandler. Så det gjorde jeg, og han gik en tur imens. Og det første, jeg kommer ind og siger, det er, at min læge har lige sagt til mig, at jeg skal spørge dig om en henvisning til medicin, hvor hun siger, at jeg ved sgu da ikke noget om medicin, hvor jeg tænker, ja, det ved jeg godt. Og så snakkede vi mere om det, og så spørger hun mig, hvad kunne du tænke dig, vi snakker om i dag? Og så tænker jeg, ja, altså, det ved jeg sgu da ikke. Det er ikke fordi, jeg har lavet en plan om at komme her. Jeg har ikke forberedt en PowerPoint om alt det, vi skal snakke om. Jeg ved ikke, hvad vi skal snakke om. Jeg havde gået ud fra, at hun vidste, hvad vi skulle snakke om. Nå, så det pissede mig også af. Hun spørger mig, hvad jeg vil snakke om. Jeg er ikke interesseret i at snakke om noget. Jeg er interesseret i at få hjælp til at håndtere de problemer, jeg har i hverdagen. Og det føler jeg virkelig ikke, at jeg kan få nogen steder. Så spurgte hun mig ind til, om der er noget, der har gået mig på det sidste. Så forklarede jeg hende, at jeg havde haft nogle rigtig dårlige dage. I forbindelse med, at jeg startede op på arbejde igen. Jeg startede ud med minimale timer, 3 timer om dagen, 3-4 gange om ugen, så altså, det burde ikke være nemmere end det er. Men alligevel, så koger det bare over ind i hovedet. Og jeg havde nogle rigtig dårlige dage, og jeg blev nødt til at tage en dag fri, fordi at det var for meget, og jeg fik et anfald dagen før, og whatever. Så vi snakkede lidt om det, og så kom vi ligesom ind på et sidespor, hvor hun begyndte at spørge ind til, hvordan er coronapasset virker i restaurationsbranchen, og hvad laver din kæreste i sin fritid, og hvor arbejder han henne, og hvad laver hans familie, hvor jeg tænker, altså, hvad fuck har det at gøre med mig og mine problemer? Hvad kan du bruge den information til? Jeg har, altså, det er mig, der prøver at finde ud af, hvordan jeg skal takle de problemer, jeg har. Det får jeg ikke noget ud af ved at sidde og snakke om fucking coronapas. Tag dig ud i verden og find ud af det selv, altså. Hun endte så med at stoppe sig selv, så sagde hun, nu skal jeg heller ikke sidde og tage din tid, vi har kun 5 minutter tilbage, hvor jeg sagde, altså, hvordan er det tilladt, at hun er
behandler. Jeg er ikke kommet for at chitchat. Jeg er ikke kommet for at fortælle hende om mine familierelationer, eller min kæreste, eller hvem jeg er venner med, eller hvad jeg laver i min fritid. Jeg har brug for at finde ud af, hvordan jeg kan takle mine problemer. Jeg har ikke brug for, at hun fortæller mig, nå, du har angst, fordi dine forældre blev skilt, da du var lille. Det ved jeg godt. Jeg er ikke kommet for at få at vide, hvorfor jeg har det sådan her. Jeg har brug for at få at vide, hvordan jeg takler det. Jeg vil bare gerne have noget hjælp. Og det føler jeg seriøst ikke, jeg får. Ikke af min læge og ikke af min behandler. Det her sundhedssystem, det er helt væk, mand. Forrige gang, jeg var hos min behandler, så havde vi snakket om skide bagdysten. Ja. Altså, jeg kan mærke bare, at jeg sidder og snakker om, at jeg bliver pissesur igen. Nå, ifølge min sjove tidsplan her, der skulle jeg have haft min næste behandlingssession den 13. maj. Men eftersom det er Kristi Himmelfars dag, så må jeg ikke komme. Men hun har ikke lige givet mig en ny dato. Så jeg skal først afsted igen den 27. maj, og jeg har stadig ikke kommet tættere på, hvordan jeg får det bedre. Det er fjerde gang, jeg er her nu. Jeg ved seriøst ikke, hvad jeg skal bruge det her til. Udover min behandlingsplan, der fik jeg tilsendt sådan en spørgeskema til kvalitetsoplevelsen, og så at jeg skulle skrive under på samtykke. Jeg synes, det er sjovt, man bliver bedt om at udfylde et spørgeskema for kvalitetsoplevelse efter én session. Nogle af spørgsmålene i det her spørgeskema, det er sådan, kan du bruge noget af den information, hun giver til dig? Får du den hjælp, du skal have? Hvor jeg tænker, altså, hvordan kan jeg bedømme det efter én session? Det her, det er da sådan noget, man skal udfylde, altså, når man er færdig med sit behandlingsforløb. Altså, det giver ikke nogen mening, at jeg skulle sidde og svare på de her spørgsmål. Udover, at jeg ikke fik noget ud af den her session, så blev jeg spurgt, hvorfor det var, jeg var her. Hun kunne ikke huske mig, så hun blev nødt til at slå mig op i systemet og gå ind og finde min henvisning fra lægen, hvor hun læser op, at jeg skal have behandling i forbindelse med panikangst. Og jeg fortalte min læge meget udtrykkeligt, at jeg ved godt, hvordan jeg håndterer min panik. Det er ikke det, jeg skal have hjælp til. Det er fordi, at jeg fornemmer, at der er et helt nyt level. Jeg kontaktede min læge, fordi jeg fornemmede, at der lå noget dybere end angsten, og at jeg havde brug for at få at vide, hvad det var. For altså, når jeg først rammer de her dårlige perioder, hvor jeg har svært ved at trække mig selv op igen, så ved jeg seriøst ikke, hvad jeg skal gøre. Og det var udelukkende det, at jeg kom for at få hjælp for. Og nu sidder jeg i behandling hos en, som tror, at jeg er der, fordi jeg ikke kan håndtere panik, fordi min læge ikke kan finde ud af at fucking høre efter. Anyways, efter jeg var færdig hos behandler, tog jeg tilbage til lægen, fordi jeg gerne ville snakke med en, som har styr på at være læge. Og jeg kommer op, og jeg går ind til sekretæren og siger, jeg vil meget gerne snakke med en læge, hvis der er nogen, der har tid i dag omkring sovemedicin. Og så siger jeg, at det skal bare være alle andre end den læge, jeg lige har været inde hos. For hun forstår tydeligvis ikke, hvad det er, der foregår. Hvor at sekretæren så siger, der er desværre ikke nogen, der kan tale i dag. Du bliver nødt til at vente en hel uge, hvis du har lyst til det. Og nu er det jo heller ikke sådan, at sovemedicin, det bare er noget, vi lige langer ud over disken. Nej, det ved jeg godt. Det er derfor, jeg er her. Jeg er ikke kommet bare for at få en recept. Jeg er kommet, fordi jeg ikke kan sove. Jeg har brug for at sove. Jeg kan ikke fungere, hvis jeg ikke sover. Men nej, ingen tider. Og jeg magter ikke mere. Jeg gider ikke til lægen mere. Jeg er så træt af lægen. Det er hver eneste gang, de ikke fatter noget. Det er utroligt, altså, at når man kommer og endelig spørger om hjælp, at man seriøst ikke kan få den hjælp, man spørger efter. Hvorfor kan jeg ikke få den hjælp, jeg har brug for? Næste gang, at jeg skal i behandling, så skal jeg nok prøve at se, om jeg har overskud eller humør til at filme det. Sidste gang var bare, det var en lortedag, og jeg har virkelig ikke haft energien til at skulle tale om det siden, fordi det var så drænende en oplevelse. Jeg har aldrig været så sur. Anyway, det var en rant om
min første session. Det var ren lort. Jeg fik ikke noget ud af det. Jeg fik heller ikke noget ud af det hos lægen. Jeg prøver stadig at give den en chance. Jeg er ikke stoppet endnu. Men det tror jeg helt klart, jeg kommer til. Fordi der er ikke nogen, der fatter en skid. Så må vi se, hvordan det bliver næste gang. Om vi så skal tale om fucking Lego Masters. Altså, jeg skal nok stoppe med at ringe nu. Første session. Not good. Måske bliver det bedre næste gang. I don't know. Det får vi se. Hej hej.